Jeg har tidligere vist dig, at stamfunktioner er det modsatte af, når vi differentierer. Men det viser sig, at stamfunktioner har en yderligere egenskab, nemlig at vi også kan beregne arealer. Og det er det, jeg vil vise i den her video, hvordan vi kommer frem til det. Lad os prøve at kigge på en konstant funktion. Vi kan kalde f af x er lige med a. Og hvis vi går x ud, jamen det areal, vi har liggende her mellem første og anden aksen, og x, eller anden aksen er x, og første aksen og værdien a, jamen det er jo et retgangel, og vi ved jo fra geometrien, at arealet af retgangen, det er den ene side gange den anden side, så det vil jo være a gange x. Hvis vi nu prøver at integrere i stedet for, vi integrerer funktionen f af x, altså a til x, jamen der ved vi jo, at når man integrerer en konstant, så får vi a x, altså konstanten gange x. Altså nøjagtigt det samme, som da vi kiggede på det som geometrisk arealbetragtning. Det kunne være lidt tilfældigt, så lad os prøve at tage en anden funktion. Nu kigger vi på den funktion, som hedder f af x er lig x, altså hvor y-værdien er den samme som x-værdien. Så hvis vi går x ud af x-aksen, jamen så må y-værdien jo også være x, for x er jo lig med y. Hvis vi kigger på den trekant, der ligger her, arealet er sådan en trekant, og kigger geometrisk på arealet, jamen så vil det jo gælde, at arealet er sådan en trekant af en halv højde gang grundlinje, altså en halv. Og højden, det er jo x gang grundlinjen, det er også x, altså en halv x i anden. Hvis vi nu prøver at integrere funktionen f af x lig x, altså integralet x til x, jamen der får vi også en halv x i anden. Og sådan kunne vi fortsætte med forskellige typer af funktioner, og finder altså ud af, at når vi beregner integraler, jamen så finder vi faktisk også nogle arealer under en funktion, og så første aksen og anden aksen, det der afgrænser det.